Her er lokationer fra Det støver stadig fra 1962. Det er den anden film i rækken af støverfilm, og vi starter her ved Voldfløjen ude i Brønshøj, eller nærmere betegnet Husum, hvor lejlighederne ligger til de beboere, som er med i filmen. Og der kan man se, at der er blevet lavet lidt om, men stedet ligner ret meget sig selv. Her er en anden scene nede fra Skovs Hovedhavn, hvor Johansen sidder her og snakker med Mona Lisa. Og her er vi tilbage i Husum, hvor der er en scene med et springvand, og der sidder damerne her, og der kan man kende baggrunden. Senere i filmen er mændene i filmen på hjemmeværnsøvelse. Og det foregår her, blandt andet, hvor Karl Stegger er blevet taget til fange i møllen her, som er Højsager Mølle ved Fredensborg. Og der kan man godt se, at vi er det rigtige sted her. Den er godt nok blevet malet siden filmen. Og her er de så på hjemmeværnsøvelse, og der kan man også kende vejens forløb her. Også her, hvor de kommer med hestevognen. Og jeg må sige, at den her lokation, hvis man skal ud og finde den, så ligger den lidt ude i ingenting. Men prøv at parkere ved Halter Topsø i Lundtofte, og så igennem noget krat, og prøv at se, om I kan finde, hvad hedder det, broen. Der er sådan en bro, som er meget markant i filmen. Og det er den her bro her, som de blandt andet også kæmper på. Og her er vi så tilbage på møllen, hvor de løber ud. Der kan man se, der har ligget et hus lige tæt op ad møllen. Og så løber de ned for at kæmpe her, og det er, der kan man også se, at vi er det rigtige sted. Og så slutter vi af her tilbage i Husum, hvor Johansen han bliver hentet, fordi han brækker en arm.